Tre skins med en mega vild historie. I sæson 4 i Fortnite blev Omega-skinnet introduceret for første gang. Og hvis du ikke allerede har opdaget det nu, så er det 20 stjålet fra karakteren Genji i Overwatch. Altså jeg mener, prøv at se på masken. De er vitterligt en til en. Det næste er et sindssygt monster-skin, du kan finde i Call of Duty, som er inspireret af filmen Godzilla vs. Kong. Og det her skin her er vanvittigt. Ikke nok med, at den ligner Godzilla, så spyrer den også ild, ligesom Godzilla, og siger de samme lyde. Et af de allerdyreste skins i Counter-Strike, det er Howlen. For ham, der designede den, han stjal designet fra en anden. Og da Steam fandt ud af det, så fjernede de skinnet fra markedet. Og kun en lille håndfuld spillere fik lov til at beholde det. Og det er derfor, det er så sjældent.